Hey, 20 følgere. Jeg skal give min lille blot shout-out på min nye kanal. Jeg har lige hjulpet med at lave en video til at spille den her. Der er lidt svag. Men nu viser jeg lige, hvordan det ser ud, så jeg ikke får det lige at finde ud. Den video. Men jeg har kun én abonnent, og det er sådan mig. Jeg vil gerne have en full play. Og hvorfor tog du til sidste? Det er nok. Der er stadig der. Den er okay. Men hans kanal er okay. Jeg får måske til at være nogle gameplays. Ja. Det kan lige have tid til. Og jeg hjælper ham. Men så alle jer, der ser min kanal. Og lige at kigge på Sony Super. Og det er min. Jeg sætter et link nede i beskrivelsen af hans kanal. Hej.